Vi undskylder mange gange, for vi ikke har været her. Vi har ikke lavet nogen vlog i lang tid, og vi ved, at I savner os meget, så derfor så undskylder vi rigtig, rigtig meget. Og det gør vi med æren. Men det er bare langt, altså det er bare mange ting, der er sket på efterskolen. Og der har virkelig ikke til, man kender seriøst det jo. Og der har lige været ferie og så videre. Så det er det ret store sådan her. Og her der kommer lige vores gæstestjerne, Simone. Simone Bækberg! Hey! Vlog! Nu skal jeg vise jer noget, jeg har lært. Ja, må vi høre det? Bum, snap, klap, bum, snap, klap, snap, bum, snap, klap, bum, snap. Ja, det var så det. Der var ikke mere det. Okay, hvad hedder det? Jeg skulle lige sige. Jo, vi har lige filmet, at vi synger. Top. Og vi skal til at synge MGP-sangen lige om lidt. Fuck, min hænder er store. Vi tænker lidt på at lægge det ind, men vi ved ikke lige selv, hvor godt det lyder endnu. Men selvfølgelig lyder det godt. Okay, joke. Jeg er tone, det er jo, jeg kan ikke synge. Så. Og så. Okay. Men nu er det jo torsdag den, hvad? 25. Og der er under 2 måneder til juleaften. Ja! Og under 2 måneder, nej, og i måned har vi galla. Om 2 måneder præcis. Hey, du er normal. Fedt. Nu er man dig. Ej, sådan er så rigtigt. Nu er jeg bare det her. Ej, vi tager bare ikke det skide seriøst. Jeg håber virkelig, vi ser, når vi skal nok. Ja. Vi er jo ret søde som jeg, ikke? Det er skæve en kender. Jeg har aldrig haft bøjle. Ja, det har jeg. Det har jeg også. De er ret lange, den her effekt. Ja, det er lidt ulækkert. Ja. Vi sidder lige og synger lidt til noget MGP og hygger. Og på lørdag, der skal jeg til 18 års fødselsdagsfest, og jeg glæder mig. Sammen med Simone. Simone sidder der. Og en masse andre på gylling. Og jeg glæder mig til at se dem alle sammen. Ikke mig. Jeg savner dem. Ej, ikke men det er min by. Men det er din by. Det er min by. Det er det, der er sej ved det. Det er det. Det er normalt. Nå, ja. Nå, ja, 80 dag, og så lover vi at lave en. Snart i næste uge. Simone, må vi låne en computer til den næste gang? Okay, vi ses. Hej.